Folk kan ikke se hvorfor. Folk tænker, ved ikke lige hvorfor. Nu ved jeg selvfølgelig nogle folk selvfølgelig godt, at vi tager til noget rollespil eller noget lignende. Men der har de måske samtidig den opfattelse, at det er noget barnligt noget, så umodne voksne, der går ud og kæmper med sværd. I manges øjne vil jeg nok blive defineret som underlig, unormal og helt ud for samfundets normale normer. Der kan godt være rigtig mange fordomme om folk som ligesom mig eller noget lignende. Altså jeg tror, at det er også for mange folk, at man er bange for, at folk tænker dårligt om en. At folk tænker, ej, hvilken idiot er han, eller hvilken creep er han, eller hvad fanden det nu kunne være. Altså man er bange for at tage chancer, lidt mere bange for at tage chancer i virkeligheden. Fordi det har konsekvenser på det lange sigt også, fordi det er ikke bare et spil. Vi kan ikke bare lukke kampagnen ned. Hvis noget går galt i spillet, så bliver det spillet. Jeg har mine egne problemer med at komme i kontakt med folk. Og det er sådan lidt, det skræmmer mig for eksempel helt, uden at jeg sådan reelt ved det. Jeg prøver nogle gange at få fat i folk og få mulighed for at snakke med personer. Jeg normalt ikke snakker med, fordi jeg har sådan et mål, at jeg gerne vil snakke med så mange som muligt. Mit eget personlige mål. Og det er sådan lidt, lykkes det bare 1 gang eller 2 gange, så bliver jeg glad. Det har gjort mig meget mere social, og hjulpet mig til at blive meget mere social. Og det gør, at jeg har haft mange flere ting at komme til. Så vi havde sådan en søndagscafé, hvor jeg også tog ned, og der var også social. Og der var også bare sådan at tage ned og hygge sig lidt. Og der kunne jeg mærke for første gang på et tidspunkt i mit liv, hvor jeg havde det svært, at det var der, hvor jeg følte mig hjemme. Det var der var en dag, jeg kom ned, og jeg følte, at jeg var så fri. Jeg havde alle de bytter, jeg havde haft på i månederne før det, fordi jeg havde det svært der. Det var ligesom væk det, og jeg følte mig faktisk for gang skyld rigtig, rigtig glad. Så det hjalp mig virkelig, da jeg havde det svært periode. Også fordi jeg rollespillere, som jeg kender dem, er ekstremt støttende og venlige. Før rollespil, så jeg var ikke særlig social. Det var jeg virkelig ikke. Jeg tog bare til skole og var hjemme og var foran computeren og spillede spil. Og det var så der, hvor rollespil var en udfordring, fordi der var en masse fremmede mennesker. Jeg så derhen og kendte kun en, og der var en masse fremmede mennesker. Og jeg så syntes, det var så sjovt, selvom jeg var med så mange mennesker, jeg virkelig ikke kendte. Og der var nogle mennesker, jeg kunne snakke til at føle, at jeg kunne komme til dem her og spørge om rådet. Det hjalp virkelig meget.